Ja, men i hvor lang tid sker det? Der er 5 måneder. Der er det længere tid til det der stars der. Det er først til maj. Så sørgeligt, at man i en by som Odense, hvor jeg kender virkelig mange mennesker, som har en vilje til at lave noget, som er anderledes end det, som ligesom, der bliver spillet på P3, og det, som ligesom er den gængse opfattelse af, hvad der er sådan er god og velskrevet musik. At der ligesom er så mange, som er i stand til at gøre de her ting, og så samtidig så de bands, man ser spillet på Posten, som er et udmærket spillested, altså på størrelse med Vega i København, men hvor der i Vega spiller Grizzly Bear og Dinosaur Jr., så spiller der jo en til Metallica coverbane. Hvis man netop vil have sådan et godt kunstnerisk miljø, som der egentlig er et godt udgangspunkt for i Odense, fordi der er mange virkelig talentfulde personer, som jeg også kender og spiller sammen med, så kan man bare ikke rigtig have den præmis, at man skal tjene penge på det i forsøget på at blive en storby.